i Tyskland er der faktisk en meget stor begejstring for skandinavisk arkitektur, men der er meget få danske tegnestuer, som for alvor gør sig gældende i Tyskland. Og det er simpelthen, fordi man ikke har den tyske kompetence og fortroligheden med hvad der foregår i Tyskland. Så er man kun med på nogle meget indledende faser, og så får man aldrig det gode resultat. Så jeg er gået i krig på studieskolen, og det synes jeg på en måde er helt vildt irriterende. At man skal bruge en masse tid på det. Jeg er uddannet delvist i USA. Jeg taler flydende fransk, men tysk det er så ikke. Men det er en fantastisk oplevelse at komme ind i et nyt område og også få hele den kulturelle side med. Og så vil jeg sige, selv i en moden alder, så er det faktisk muligt at komme i gang med sådan et sprog. Jeg har gjort det til vane, at lige så snart jeg tager til Tyskland, så i Københavns Lufthavn starter jeg med at købe Der Spiegel, og så alt, hvad jeg overhovedet læser, det er på tysk. Men jeg vil sige, selvfølgelig kan man også tale engelsk i Tyskland. Det svinger ufattelig meget efter, hvor man er i Tyskland, men man kan ikke forvente, at tingene foregår på engelsk. Altså, så man skal simpelthen have et tysk grundlag. Altså, ellers bliver man hægtet af. Vi skal være opmærksom på, om vores engelsk er godt nok til at kommunikere det, vi ved, og ikke det, vi kan. Og så skal vi selvfølgelig også vide, om vores kunder ønsker, at vi skal kommunikere med dem på deres lokalsprog. For at finde ud af lidt mere om det, er vi i gang med at gennemføre en intern undersøgelse af vores sprogkompetencer. Det, jeg håber, vi får ud af det, det er, at vi dels får vores ledelse til at blive mere opmærksom på, at der ligger et stort udnyttet potentiale i, at vi for eksempel i Covid Danmark alene taler 35 forskellige sprog, og at vi også kan trække på vores lokale kontor i udlandet, i stedet for, kan man sige, at bruge så mange penge på oversættelse og på og tabe en ordre ved, at vi sender en medarbejder afsted, som ikke kan begå sig i det land. Nu ved jeg ikke, hvor mange af jer, der har set Amalies Verden, men da Amalies mor den anden dag sagde til Amalie, om det dog ikke var fedt, at hun havde vist alle, at det slet ikke var nødvendigt at have en studentereksamen, for man kunne sagtens komme i fjernsynet alligevel, der tænkte jeg, jamen det er jo lige den holdning, der hersker til fremmedsprog. Det er rent Amalies Verden. Vi kan godt lade sig gøre at kommunikere på fælles engelsk, som Hanne sagde, men er det virkelig godt nok? Måske hvis de har været så heldige, at der er en, der har vist dem rapporten fra Dansk Industri blandt andet, så vil de tænke, at det kan godt være, at der er 11% af danske virksomheder, der mister ordre, men det er ikke os. Vi bruger trods alt en hel del kræfter i uddannelsessystemet på at lære børn og unge andet fremmedsprog. De først lærer de engelske folkeskolen, og så lærer de også andet fremmedsprog. Så kommer de til ungdomsuddannelserne, og der vedligeholder man jo det engelske, og så bygger man også videre på det andet fremmedsprog. Når man så kommer til de videregående uddannelser, medmindre man så vælger at læse sprog, hvis man nu tager den ingeniør, som Tore han ansætter rigtig, rigtig mange af, så har de nogle ingeniørkompetencer, de er super, super dygtige, og det lærer de på DTU eller Ingeniørskolen i København, eller hvor de nu læser til ingeniør, men de glemmer de fremmedsprog, de i virkeligheden havde med. Altså dem vedligeholder vi ikke. Og det kan man bare sige, på den måde bliver det jo lidt ligesom at kaste pengene ud af vinduet med hele den investering, vi gjorde tidligt i uddannelsessystemet. Så jeg synes, der er meget at tage fat på på den dimension. Globalisering er blevet lige med engelsk. Så jeg mener, at vi bliver nødt til at træffe nogle beslutninger helt på det øverste politiske niveau. Og hvordan det skal være, det bliver en rigtig spændende diskussion, men jeg mener, det er nødvendigt. Men det går jo også rigtig godt for rigtig mange virksomheder alene med engelsk. Altså det bliver man også nødt til at holde fast i. For jeg nogle gange, med noget af det, du siger, Mette, så lyder det næsten som om, du vil slå nogen i hovedet. Og så bliver jeg nødt til at sige, at jeg tror stadig på, at virksomhederne er bedre til at drive forretning end CBS her. Det bliver CBS. Det synes jeg bare, man skal holde fast i. Det var alligevel underligt, at man efter en studentereksamen starter på Kunstakademiet Arkitektskolen for eksempel, og der er ingen sprogundervisning. Altså jeg har gået på universitet i USA, og der kunne man jo tage sprogundervisning samtidig, men man er jo slet ikke langt nok. Jeg tror, hvis vi blev bedre til sprog, mange af os, og især dem, der jo er ude og forhandle og drive forretning og så videre på andre markeder, så tror jeg også, vi kunne gøre endnu mere, altså få endnu mere indtjening til landet her. Jeg tror simpelthen, der ligger et kæmpe potentiale i vores eksport og samhandel osv. Men jeg tror, det man skal gøre er at holde fast i de kompetencer. Altså det, så tror jeg faktisk, man skal sige engelsk meget tidligere.
Jeg tror, man skal sige andet fremmedsprog tidligere også gerne. Jeg tror også, man skal kigge ind på gymnasiet, fordi det er gået helt galt efter gymnasiereformen. Vi har altså prøvet en del år at få videnskabsministeriet til at interessere sig for at lave sådan en lille fremskrivning på sprogområdet. Fordi rigtig mange af dem, man uddanner, altså kan mager i fransk osv., det er jo folk, der går ind i undervisningssektoren bagefter. Og der var jo eksemplet lige før, hvor få der i virkeligheden, tror du, hvor for dig, hvor få der i virkeligheden nu, altså at de gamle seminarier og professionshøjskoler nu udbyder fransk som linjefaser. Altså der er man inde i det, jeg indimellem kalder dødsspiralen nu, fordi hvis ikke der er nogen til at undervise, så er der ikke nogen til at lære det osv. osv. ikke? Så det er meget vigtigt at tage fat i den dimension også. Det er hvad, tiden løber fra os, og det gør vi jo altid, når man er i godt selskab. Tusind tak til jer.